Er Gitte hjemme i dag, eller? Ja, hun er lige kommet hjem fra arbejde. Så vi skal over og vinke. Ja. Kan du holde varmen? Ja, det kan jeg i hvert fald. Du har noget luft her jo. Jeg synes, man lige kan åbne lidt for. Hvis du synes, det bliver for meget, så kan vi rulle for igen. Yes. Vi triller ud på pladsen, Stine. Hvordan passer højden med intercom? Er det fint nok? Ja, lige perfekt. Jeg tror ikke, vi kører så langt i dag, fordi der er sådan en fin modvind. Det er ondt. Så det skal nok blive... vi skal nok komme hurtigt i luften. Så laver jeg lige lidt motoropvarmning og så videre. Jeg skal nok sige til, inden vi begynder at starte. Det er ondt. Det er fint. Så er vi klar, Stine. Yes. Så starter vi. Starter vi. Og det ser ud til, at de kører cross derovre, ja? Jamen, det så vi godt, dengang vi kom over af. Er det Tommy, eller hvad? Yes. Okay. Kan du kende det? Jamen, det ser bare meget mindre ud, end det der. Og vi er ikke fordi, vi er så højt op. Vi er nok oppe i 200 meter eller sådan noget. Ja. Kan du se banen? Yes. Det er nemt at se, når han lige er klippet. Ja. Det var jo helt smertefrit. Ja, det skulle det helst være jo. Ja.